Nye studerende på universitetet bliver belastet med rigtig mange informationer, som agerer irrelevant støj. Det kan vi afhjælpe, hvis vi sørger for at give de studerende den rigtige information på det rigtige tidspunkt. Når den studerende starter på studiet, får han 2 uger før et velkomstbrev, hvor der ligger en masse informationer om universitetet i. Her vil vi medsende en folder med en QR-kode, som scanner vores app. Når du har appen til at ligge på din telefon, kan du altid tilgå den ved bare at trykke på den. Appen i sig selv kan ingenting, men det er de funktioner, som den pusher til dig, der bliver relevante. Vi har opbygget en app, som bruger Context Awareness, et intelligent opbygget system og indsamling af data til at lære den studerende at kende. På den måde giver vores app den studerende den information, som den studerende har brug for i den situation, som han har brug for den. Vi har valgt, at vores app skal benytte allerede eksisterende platforme til at hjælpe de studerende i gang med deres studie. Det vil sige, at for eksempel så vurderer appen, at hvis du er et sted, hvor der senere på dagen vil være et arrangement, så pusher den det her arrangement til dig via vores app. Når den studerende er godt i gang med sit studie, skal vores app selvfølgelig tilpasse sig den kontekst, som den studerende nu befinder sig i. Og det vil sige, at på det her tidspunkt kan der godt være pushet en hel masse forskellige informationer til den studerende. De har lagret sig inde i vores app i det, vi kalder et feed. Vi tror altså på, at vi kan give de studerende en god start på deres studie, sådan at de kommer godt og konstruktivt i gang og nyder det at være studerende.